Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Jeg vil fortælle lidt om den her lille pandelampe, jeg har herinde i. Det er en pandelampe fra Life Systems, der hedder Intensity 24 Head Torch. Og som du næsten kan regne ud fra navnet, så kan den lyse med op til 24 lumens. Jeg har den ud af den her lille transportpose her. Sådan har jeg set den ud. Den er ikke særlig stor. Målene på den, det er 33 gange 36 gange 28 mm. Der er en tænd- og slukknap heroppe i toppen. Og så kan den faktisk lyse med en sådan en gradvis vinkel her fra 0 til 150 grader. Lad os se, hvordan den ser ud, når nu jeg har den på. Som du ser her, så er det sådan et langt elastik, der går igennem basen her, som så kan justeres her bagpå. Sådan her. Lygten, den har fem forskellige modes. Den har den hvide LED-lampe, som er en ML-E Creed pære, og så har den to røde LED'er. Den første her, hvis vi tager den hvide, det er først på lav, så er det høj, og så er der sådan en blinkende. Den røde, der har vi enten to røde konstante LED-pærer, der lyser, eller SOS. Batterilevetiden på den her, den er mellem 3 og 6 timer, alt efter hvilken type af belysning du anvender. Batterierne her, det er to af det, der hedder CR2032 batterier. Jeg kan lige vise her. Batterierne, de sidder inde bag det her dæksel her bagpå, og man åbner det ved at dreje det til siden. Og så løfter op i det. Sådan der. Så er der adgang til de to batterier. Som du kan se, så er lygten også udstyret med sådan en lille metalklips her. Og det er faktisk ganske smart. Man kan aftage elastikken. Så har du en lygte, der ser sådan her ud. Den kan du så montere her på din cap. Sådan. Og så går du rundt med din pandelampe her på din cap i stedet for, hvis det er det, du ønsker at gøre. Super smart. Pandelampen her, den er det, der hedder IPX6 rated. Så det betyder, at den kan holde til en rigtig, rigtig hård skylle. Den kan ikke holde til at blive sænket ned under vand. Men et rigtig dansk kraftigt regnvejr, det kan den altså sagtens holde til. Du kan se lidt nede i mine beskrivelser nede, hvad de her forskellige IP-koder, hvad de står for. For at give dig en fornemmelse af lysstyrken her på Intensity 24 fra Life Systems, så er jeg nu gået i min garage, hvor der er bælragende mørkt. Det svage lys, du kan se, det er min Jetball Minimo, der står og brænder stille og roligt. Jeg tager den først på hvid lav. Der kan man sagtens se, hvad der foregår hernede. Det er det taget på cirka 1,5 meters afstand. Og du kan da se, at vandet det koger hernede i. Slår den om på høj. Se, det gav lige en anelse mere. Det er ikke meget, men det giver dog en forskel, og man kan sagtens tydeligt se, hvad der foregår på jorden.
blinkende ud. Ja, det giver ind i sig selv. Så har vi den røde her. Der kan man også sagtens orientere sig på jorden, både selve jetbollen, men også omkring den. Så udmærket lygte, på trods af at den er så lille. Det jeg godt kan lide ved den her lampe fra Life Systems Intensity 24 Head Torch, det er jo, at du kan pille den af elastikket her og sætte den på din cap, eller sætte den på andre steder. Det kan også være, at du vil placere den inde i dit telt. Batterilevetiden, den er som sagt ikke særlig lang. Det er mellem 3 og 6 timer, alt efter hvilken mode du anvender her. Så det er måske et spørgsmål om, at om du skal bruge den her som en backup-lygte, eller du skal bruge den som din primære lygte. Jeg selv anvender den som en backup-lygte. Derudover så den her funktion med SOS med de to røde LED'er, det ser jeg mere som sådan en, ja, sådan en novelty. Hvis jeg skal sende SOS ud, så vil jeg selvfølgelig bruge den bedste, og det er jo den hvide LED. Det er den, man ser bedst om natten. Så der skulle de lige have byttet om på de her to funktioner, således at den her almindelige blinkende effekt, som den hvide den har, den skulle den røde LED have, og så skulle den hvide LED så kunne udsende SOS. Det mener jeg i hvert fald selv, at det ville være klart at foretrække. Det var hvad jeg havde at sige om den her lille pandelampe fra Life Systems. Tusind tak, fordi du kiggede på. Vi ses. Hej.